kommer Armored Mewtwo tilbage i Raids, som er altså et 5-stjerne raid. Ikke noget med EX eller noget som helst. 5-stjerne raid, så I skal bare ud og raid dem helt amok. Giv den gas. Og jeg nåede faktisk at komme helt op på rang 7. Jeg nåede at blive færdig med at lave alle mine wins, der var et krav for at komme i rang 7, så jeg endelig kunne få mit tal, min battle rating. Alolan Mok, eller Snorlax, eller en af de to Charmers, og så to starter Pokémon. Så er I rigtig, rigtig godt dækket i Ultra Go Battle League. Vi kan så tvinge ham til at bruge skjoldet forholdsvis hurtigt, og måske kan jeg være super... What? Han brugte ikke noget skjold. Det var der kan ske. Apropos, farvel til Arizard. Den ser sådan ud, Iot. Fordi du ikke spillet engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige en gang og se, hvor jeg er henne. Så er der der, som vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fanger vi den også. Så når vi med dig, så kan I se. Så kan vi også få alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer. Nu prøver jeg at lave en sådan en lidt 3-1 video. Fordi at jeg har rigtig meget pres på, der sker rigtig mange ting lige nu. Og jeg prøver at pumpe så mange nyheder ud til jer, så ikke jeg føler, at jeg skuffer jer i nyhedsafdelingen. Jeg prøver også at lave content, og det kan godt være lidt svært at lave det hele på én gang. Men nu prøver jeg. så må det gå galt, eller I må stille nogle spørgsmål ned i kommentarerne. Det skal I være ganske velkomne til, hvis jeg har været lidt for hurtig og måske en lille smule for overfladisk med nogle af nyhederne her. Nå, allerførst, hvis ikke I har set min nyhedsvideo fra sidste uge, så skal I tage og se den først. Fordi der snakker om de nyheder, der foregår lige nu, i den her weekend og næste weekend. Fordi det snakker jeg ikke om her, for det har jeg snakket om i sidste uge, hvor jeg også havde lidt stress med det hele og bare skyndte mig at pumpe nogle nyheder ud til jer. Så den skal I gå tilbage og se, hvis I ikke har set den endnu. Ellers så går I glip af, hvad der foregår i weekenden her, og hvad der snart kommer til at foregå. Godt. Når det så er sagt, så er det fantastisk timing, at jeg laver en nyhedsvideo i sidste uge, og så... Samme dag, videoen kommer ud, der kommer der en ny nyhed. Det kunne jeg godt lige have haft med. Men så starter vi videoen her med en nyhed, som I alle sammen skal bruge. Ellers så handler den her video faktisk mere eller mindre om PvP, fordi vi har lige skiftet Go Battle League fra Great League til Ultra League nu. Og jeg vil også gerne snakke om det nye Self-PvP Arena. Self-Arena PvP tema, det nye Rose Cup, og lave lidt øvelse og lidt træning med det, fordi det er der allerede et par stykker, der er begyndt at spørge efter, og det er dejligt. Det sætter jeg rigtig stor pris på, at I har noget interesse for Self-League PvP, for det er også stadig noget af det, jeg brænder allermest for. Godt, en ting ad gangen. Vi har en nyhed, vi har Pokémon Dag 2020, som ender med at blive meget mere end en dag, men faktisk et helt event. De skriver her, træner var ikke klar over, at Pokémon Dag er noget, der sker hvert år den 27. februar, fordi at det var den dato, det første Pokémon-spil, det blev udgivet i Japan i 96. Det er længe siden. Så kan jeg så føle mig gammel, fordi jeg er ældre end 96. Nå, alligevel. Der er et Pokémon Dag-event, og der sker rigtig mange ting og utrolig mange hype-ting. Og jeg er så heldig, at nu hvor det er helt nye nyheder, så er der allerede lavet noget grafik, der forklarer det her, i stedet for at jeg skal sidde og læse en lang kedelig tekst for jer. Så en grafik, værsgo der, jeg tror det er Pokémon Go Hop. Jeg er lidt i tvivl, for jeg kan faktisk ikke finde den på Pokémon Go Hop i hjemmesiden. Men credit, det er ikke mig, der har lavet den grafik, det ved I selvfølgelig godt, når der kommer nogle pæne grafikker på skærmen. Det er kun, når jeg laver Raid Guides, at der er pæn grafik på skærmen, som jeg har lavet. Ellers så har jeg lånt det et eller andet sted fra. Så Pokémon Dag Event. Et forholdsvis langt event faktisk, I kan se her fra den 25. februar, så altså der er stadig et stykke tid til endnu, vi snakker 14 dage ud i fremtiden, men jeg har jo snakket alle de nyheder, der foregår lige nu i den der video, som jeg også lige gentager en gang til, I skal tilbage og se. Det her er bare en nyhed, jeg ikke fik snakket om, og som jeg gerne lige vil have givet til jer nu, hvor den stadig er ny. Sådan der. Pokémon Day Event, der kommer til at være en masse Pokémon, der får den her nytårshat. Yes! Flere hatte til Pokémon Go. Det er lige det, vi har behov for. Og det er okay, I må godt forstå det lidt ironisk. Jeg synes også, det er sådan lidt. Skal vi ikke have nogle flere hatte i Pokémon Go? Nå, vi har Pikachu og Eevee, der har fået nytårshat på. Så Eevee med nytårshat, det er fuldstændig nyt. Og vi kommer til i den her periode her at kunne få Bulbasaur, Charmander og Squirtle med nytårshat. Det er også nyt. Det er fuldstændig nyt. Så vi har fire nye Pokémon, eller fire Pokémon, vi har haft i lang tid, med ny hat på. Jeg tror, det er den rigtige måde at sige det på. Og så kommer der til at blive introduceret de her klon-Pokémon. Klonerne. Og Mewtwo kommer til at komme tilbage med Armored Mewtwo, vel at mærke, fordi at der kommer til at være den her der kommer til at være den her video med Mewtwo Strikes Back, som faktisk også kommer til Netflix på Pokémon-dagen den 27. februar. Synes jeg, at de nævnte noget om, det kunne godt være, at det var måske derfor, jeg skulle gå tilbage og kigge lidt på den her. Er det her, at den kommer i Netflix? Står det nogle steder her? Jeg synes, det står... Jo, lige præcis, Netflix 27. februar. Så hvis I er Netflix, nye Pokémon-film.
på Netflix. Det er super hype. Super fedt. Derfor så er der selvfølgelig de her klon Pokémon, fordi hvis I kan huske den originale Mewtwo-film, så var det noget med, at den klonede en masse Pokémon, og det blev sådan nogle onde versioner af dem. Og det kan vi få nu i Pokémon Go. Vi kan få klon fuldudviklede starter fra generation 1. Venusaur, Charizard og Blastoise. Det var pinligt, hvis jeg gjorde det forkert, var. Og så kan vi få Pikachu også, hvis vi tager billedet af vores Pokémon, eller vores buddy, i den periode her, og vi bliver fotobombet, så kan vi blive fotobombet af den onde klon Pikachu. Så vi kan få et par klon Pokémon i spil, i forbindelse med Mewtwo Strikes Back og alt det her Pokémon Day hype. Så man ser at være i den periode her, i den her, hvad er det, en uge? Ja, nej, ikke helt en uge. Lidt for længe weekend, der kommer Armored Mewtwo tilbage i Raids, som er altså et 5-stjerne Raid, ikke noget med EX eller noget som helst. 5-stjerne Raid, så I skal bare ud og rate dem helt amok. Giv den gas. Fordi den, ikke nok med den kommer tilbage, den kommer tilbage med et nyt angreb, Psystrike, som blev meget hurtigt det bedste angreb på Mewtwo, den standard Mewtwo, da den fik det. Og nu får den Armored Mewtwo det også, og det kommer til at gøre, at Armored Mewtwo kommer til at være en af de bedste i Ultra League PvP, som vi skal snakke om lige om lidt. Og det er den i forvejen faktisk, men med Psystrike kommer der til at være endnu flere muligheder for, at den kan blive utrolig god, så den skal bare ud og farmes. Desværre er den så ikke shiny, men den har selvfølgelig rustning på, så den er stadig mega hammerende sej. Udover det, så kommer vi til i perioden her, den her forlængede weekend, kommer til at kunne lave 2 special trades om dagen. Så ud og, og lave nogle special trades, og få nogle nye legendaries, nogle nye shinies. Ej, det ved jeg ikke. Ikke nødvendigvis nye, det er jo virkelig, virkelig dyrt. Det kan passe på starter, uha, alt det her PvP. Men måske hvis I gerne vil prøve at reroll nogle stats på nogle legendaries, fordi I måske skal have en god ind til PvP. Kunne godt være. Eller I gerne vil have en shiny, kunne tænke jer at maxe, eller et eller andet, der giver en special trade, en ny dex entry og så videre. Det kunne være utrolig sjovt, eller for den sags skyld, hvis I ikke har nogle af de gamle hatte og kostymer til nogle af de forskellige Pokémon. 2 special trades, det kan vi altid bruge, fordi det er jo sådan noget, vi normalt skal vente til dagen efter med at kunne lave ind til. Nu kan vi lave 2. Skal vi altså ikke bruge for meget tid på at snakke om det. Vi får også en raid dag. Vi får en party hat raid dag. Kan jeg nå helt derovre, mine fingre bliver skåret over green screen næsten. Party hat raid dag. Og det kommer til at være sådan, at vi får Nidorino og Gengar, det er lige før jeg skal lære med at have musen over, som de 2 Pokémon, der kan spawne til Raid Day. Og det er jo fordi, hvis vi har den aller første gamle Pokémon intro, så er der sådan en lille bitte video, hvor at Nidorino og Gengar, de slås mod hinanden. Jeg ved virkelig ikke, om jeg kan finde videoklippet, men jeg kan prøve, og så lige smide det på skærmen et øjeblik. Okay, og I ved jo godt, at Raid Day, der får man de her 5 Raid Passes, 5 orange Raid Pass, som I kan se, mindre jeg flytter mig. Det vil sige, I skal lave et raid, spinde, få et nyt pass, lave det, spinde, få et nyt pass 5 gange, hvis I raider i den her 3 timers periode. Oh, 1. marts, jo, det fik jeg slet ikke sagt. 1. marts er der en Raid Day, og der er også en Raid Day her i weekenden, men det skal vi tilbage i den anden video og se for at få at vide. Ikke også? Jeg vil bare lige give en heads up på lørdag, Ligeton. Så vi får 2 Raid Day inden for ret kort periode, på grund af det her Pokémon Day event. Det tog godt nok lidt længere tid at få snakket om den første nyhed, end jeg havde regnet med. Men så fik I en masse andre bonusinformationer med, og få at vide, at der kommer en ny Pokémon-film på Netflix. Super hype, det skal jeg i hvert fald se. Nå, det næste, vi skal snakke om, det er Go Battle League. Det er PvP. Vi har skiftet vores Go Battle League fra Great League op til Ultra League nu, så det er Pokémon under 2500, vi skal bruge. Inden vi går for meget dybt, og inden vi går i gang med den her GamePress-artikel med de bedste Pokémon, så vil jeg bare lige lave en lille smule status, fordi jeg har ikke lavet så meget video med Go Battle League og min Great League. Jeg har faktisk kun lavet den ene, tror jeg. Og det er jeg lidt ked af selvfølgelig, men der har bare været så mange ting, der er presset, så jeg vil så bare lige lave en hurtig status, som I kan se nu. At jeg har spillet 55 kampe. Jeg har vundet de 35, det vil sige, at jeg har gået 35-20, som er sådan en, synes jeg, rimelig tilfreds win ratio. Jeg har lavet 2 eller 3, hvor jeg gik 5-0. Jeg har også lavet en, hvor jeg gik 0-5. Det var jeg utrolig skuffet over. Men det er blindt. Du kan ikke se, hvad du møder, så det kan også være tilfældigt. Og så har jeg klaret mig sådan generelt rimelig godt, så det er jeg utrolig, utrolig tilfreds med. Jeg nåede faktisk at lave 2 sene omgange i går, som så er i forgårs for jer, inden vi skiftede til Ultra League, så jeg lige kunne udnytte min Great League erfaring og få det sidste med af ranken, og jeg nåede faktisk at komme helt op på rang 7. Jeg nåede at blive færdig med at lave alle mine wins, der var et krav for at komme i rang 7, så endelig kunne få mit tal, min battle rating, inden at vi går i gang med Ultra League, fordi der tror jeg, det begynder at gå ned af. Ja, jeg har så meget erfaring med Ultra League, eller det har jeg så ikke, fordi nu har jeg undersøgt en lille smule til videoen her, men ellers nul og niks erfaring til Ultra League. Jeg har en idé om, hvorfor nogen der er stærke, men ingen spillerfaring. Jeg har ikke en eneste Pokémon klar til Ultra League på nuværende tidspunkt, men det skal jeg selvfølgelig have gjort noget ved. Men derfor så var jeg rigtig glad for, at jeg faktisk kom helt op på en battle rating, der hedder 3350.
Så faktisk kun 150 rating fra den allerhøjeste rang, der er rang 10. Og så spørger jeg Jesper, hvorfor er du så ikke rang 10 eller rang 9 for den sags skyld? Det er fordi, man skal lige spille en runde mere for at beholde battle rating for at komme i 8, og en gang til for at komme i 9. Så utroligt tæt på at være blandt de højst rangerede i form af rank og battle rating i Great League, og det er rimelig stolt af. Det eneste, der faktisk mangler, det er bare, at Jesper, du skulle bare spille noget mere. Men man skal jo gå, hver gang man skal spille. Og jeg har ikke haft så sørens meget tid til at gå en hel masse inden for de sidste 14 dage. Fordi jeg har bare lavet videoer. Jeg har bare pumpet content-videoer derudad. Og I får faktisk en video på fredag, jeg også har lavet i weekenden. Jeg brugte 9 timer i weekenden, plus minus, på at lave en Fusion Cup-video, som jeg bare rigtig gerne vil lave, selvom det ikke er lige nu, at det er helt op at køre omkring Fusion League eller Fusion Cup, fordi vi skifter til Rose Cup lige om lidt. Men det skal vi snakke om lige om lidt. Så lidt status fik jeg lige lavet lige hurtigt der. Det er utrolig tilfreds med. Nu skal vi snakke om Ultra League. Det, der efterhånden har været i baggrunden i lidt tid, det er hjemmesiden GamePress. Og GamePress er en rigtig, rigtig god hjemmeside til alt muligt forskelligt i Pokémon Go. I har sikkert set mig henvise den til den 100 gange. Det er sikkert meget præcist. Jeg brugte den rigtig, rigtig mange gange. Jeg brugte den rigtig meget til at slå Pokémon op. Der er et rigtig godt søgefelt her, så jeg skulle slå Snorlax op, og så viser den billedet af Snorlax. Den viser, hvad for nogle stats den har. Den viser, hvor højt den kommer, når du maxer den. Hvad den kommer i de forskellige levels. Hvad for nogle angreb den har, og for den sags skyld også for nogle angreb, den ikke har mere, så nu måske skal bytte dig til. Det tror jeg ikke, Snorlax har nogen af lige pt. Body Slam er lige blevet tilgængeligt for alle, men så før i tiden var Body Slam Legacy, det vil sige, at den havde den ikke mere, og du skal bytte dig til nogen, der var i spillet i forvejen. Nå, men udover det, så laver de alt muligt andet, meget mere end jeg bruger, men de laver også nogle rigtig gode artikler en gang imellem, når der sker nogle nyheder, og det er en af dem, vi skal kigge på lige nu. Fordi vi har skiftet Go Battle League fra Great League til Ultra League, og de har jo meget passende lige nu lavet en artikel med en PvP tierlist, så altså en liste over de bedste Pokémon i Ultra League lige nu og her, og så er det også lavet en lille artikel med, hvordan du bygger et hold i det nye system her. Så det er super duper hype, det sætter jeg kæmpe stor pris på, det gjorde min forberedelse en lille smule nemmere, og det gør det også visuelt sjovere at tale om, fordi nu har vi alle de her små bokse med Pokémon i stedet for at jeg bare skal snakke om en lang PvP-ranking inde på PvPoke. Ikke at der er noget som helst galt med PvPoke, det her det giver i princippet næsten samme billede som det andet, men det er en lille smule sjovere at snakke om det på den måde her, for så er det også tage højde til, hvad for nogle svar de forskellige Pokémon er. Det lyder omvendt. Hvad for nogle Pokémon, der er et rigtig godt svar til nogle af de populære Pokémon. For eksempel Snorlax er et rigtig, rigtig godt svar, og den Pokémon, jeg kommer til at fremhæve mest i den video her, i hvert fald så længe vi snakker om Ultra Go Battle League, hvorimod herover på Great PvPoke. Hold op, Jesper, du er svært, der er også mange informationer i dag. Der skal du ret langt ned for rigtig at finde Snorlax, men det gør den bestemt ikke dårligt. Fordi, apropos, de bedste Pokémon lige nu er her til Go Battle League, Ultra League, skal huske at sige de rigtige ting. Det er Registeel, Giratina, en af de to former, og Swampert. Det er umiddelbart de stærkeste, de mest populære lige nu og her. Og hvis du er fuldstændig ligeglad med, hvor meget starters du skal bruge, og candy for den sags skyld, rare candy, og du bare gerne vil have en rigtig stærk hold, der klarer dig rigtig godt, så skal du bruge dem lige nu og her. Du skal bruge Registeel, Swampert, og så en af de to Giratinas, fordi de er mega hammerende stærke i Great League. Til gengæld er det ikke det, jeg vil anbefale jer at gøre lige nu. Fordi det, der skete med Go Battle League, da vi spillede i Great League, det var, at det tog, 3-4 dage, så havde alle mulige forskellige Pokémon, der var gode svar på de mest populære. Så jeg vil ikke anbefale jer at bruge de der virkelig store tal i Stardust Candy, Rare Candy, for at gøre dem klar, fordi om et par dage, så begynder folk at have rigtig gode svar til dem. Det, jeg gør i stedet for, det er, at jeg på forhånd vil give jer svarene. Sådan da. Ikke fordi, jeg skal ikke gøre mig til super ekspert, jeg sagde jo, måske, afhængig af hvilket klip, jeg bruger til videoen, sagde jeg måske lige før, jeg har faktisk ikke så sørens meget erfaring i Ultra League, og jeg har så mange Pokémon klar til at spille i Ultra League lige nu. Men Snorlax er et uhyggeligt godt svar på mange af de populære Pokémon lige nu. Vi har Registeel, den er stål, den kan ikke lide jord, og Snorlax har adgang til Earthquake, hvilket er virkelig, virkelig fedt. Den har også Lick, som er det hurtige angreb, der virkelig hurtigt lader angrebene op, så den kan meget hurtigt komme til den her Earthquake og smadre Registeel. Hvis ikke Registeel bliver mere skjold, men så kan den tvinge Registeel til at bruge mange skjold. De to Giratina, de er spøgelses-Pokémon, og de er også drag-Pokémon, men spøgelse er svag over for spøgelse, men utroligt dårligt imod Normal-type. Snorlax, når den har Lick, der er et spøgelsestype angreb, skader det rigtig hårdt på de to Giratinas. Giratina har svært ved at skade rigtig hårdt tilbage på Snorlax, fordi den er normal type. Uha, det er utroligt fedt. Giratina Altered Form har også adgang til Rock Slide, hvilket er et lille smule bedre svar, fordi det er en god neutral skade. Men stadig, Snorlax er virkelig, virkelig stærk imod de to Giratinas og Registeel. Og så går den sådan okay lige op med Swampert. Så hvis vi bare kigger på de tre
ja, der er fire, men de tre mest populære Pokémon, og umiddelbart de tre mest stærke Pokémon lige nu i Ultra League, så kan Snorlax spille godt imod to af dem, og rimelig godt imod to af dem. Så den har faktisk rimelig god... Det lyder dumt. Den spiller rimelig godt imod alle de populære Pokémon lige nu, så jeg vil hellere anbefale jer at køre en Snorlax op, og måske være et skridt foran alle de andre. Og så kan man begynde at være kreativ bagefter. Hvis I gerne vil spare lidt Stardust, hvilket umiddelbart er min plan, så vil det være en rigtig god idé at fokusere på jeres community dag, starter Pokémon. Fordi dem har I sandsynligvis allerede klar. De er billige at låse op for nummer 2 angreb, og de er utrolig stærke i os Ultra League. Så vi snakker Swampert, som selvfølgelig er meget populær. Jeg ved ikke nødvendigvis, om jeg vil anbefale Swampert, men den er rigtig god, hvis du kan lande den væk fra en græstype Pokémon. Så har du selvfølgelig Ildstarter, Charizard, som er rigtig, rigtig god. Vi har også Blastoise, som er rigtig god vandtype Pokémon. Vi har også Typhlosion, som er en god ildtype Pokémon. Og så er der Meganium og lidt længere nede Venusaur. Så det er umiddelbart de starter Pokémon, jeg vil meget stærkt anbefale, I overvejer at køre til Ultra League. De er utrolig stærke, de kommer hurtigt til deres charge-angreb, og de slår rigtig, rigtig hårdt. Umiddelbart vil jeg ikke anbefale jeres ildstarter så meget, medmindre at de har et rigtig godt svar til de forskellige vandstarter. Så hvis I har en ild, så skal I virkelig også have en græs med, fordi at Swampert, som næsten alle tager med, den jorder, måske forkert udtryk, men den jorder ild-Pokémon meget voldsomt. Fordi den kommer så hurtigt til de Hydro Cannons, og det kan ild-Pokémon altså virkelig ikke tåle. Så Snorlax og to starter-Pokémon. Det er umiddelbart den billigste og bedste løsning lige nu og her. Det er også rigtig godt at køre for eksempel Alolan Mok. Den svarer også rigtig godt på de to Giratinas. Knap så godt på Registeel og Swampert, men også en rigtig god løsning. Og så har vi de to Charmers. Vi har Togekiss og vi har Clefable, som også svarer Giratina rigtig godt, men klarer det så ikke særlig godt imod Registeel og klarer det sådan okay imod Swampert. Så Alolan Mok eller Snorlax eller en af de to Charmers og så to starter Pokémon. Så er I rigtig, rigtig godt dækket i Ultra Go Battle League. Der er egentlig ikke sådan super meget mere at snakke om, når det kommer til at bygge et hold nu, fordi det meste af det kørte jeg på autopilot lige før, eller i hvert fald snakker en hel masse om lige før. Men jeg kan selvfølgelig hurtigt køre ind over nogle af de hold, som GamePress har foreslået. Så det første, Snorlax, Swampert og Giratina, så to af de meget populære, og så erstattet Registeel med Snorlax, fordi at det er en noget billigere løsning, i stedet for en Registeel, der skal være 100% af maxes. Det skal Snorlax ikke. Det er en meget god løsning. Så har vi Charizard og Gyarados, som værende to rigtig gode svar til Altered Form Giratina, eller for den sags skyld normal Giratina. Charizard, nej, ikke Altered Form, den har et stenangreb, så skal du i hvert fald have skjold klar til det, men de har begge to adgang til dragtype angreb, uden selv at være dragtype, hvilket kan være en stor fordel imod dragtype Pokémon, fordi at Dragonite, Giratina og sådan nogle ting, der er ret populære, de er dragtype, og de er svære over for drag selv. Jeps. Dragonite, det vil jeg lige snakke om, men Typhlosion er et alternativ til ildtype angriber, som ikke har en dobbelt svaghed over for sten, som Charizard for eksempel har, og så har den også adgang til Solar Beam, hvilket kan one-shot, eller i hvert fald one-shot de fleste vandtype Pokémon, der ellers vil være et svar til Typhlosion. Så hvis ikke der er flere skjolde i spil, og du kan lade op til en Solar Beam, så kan de ikke sende en vandpokémon afsted mod din Typhlosion. En meget sjov detalje. Togekiss snakkede vi om lille smule før. De kan svare Giratina rigtig godt. Og de kan også klare de fleste græs-Pokémon, fordi den Togekiss specifikt har adgang til Flamethrower. Ellers vil vi være forholdsvis svag over for græs med det hold her. Hvad har vi så ellers hernede? Machamp, jeg snakkede om, måske for et øjeblik siden, afhængig af hvilket klip jeg bruger til videoen. Jeg har lavet rigtig mange forsøg på at sige det her kort. Det er bare umuligt. Nå, men Machamp har fået adgang til sit før i tiden Legacy-angreb. Det vil sige, den lærte det ikke i en periode, men det gør den så igen. Cross Chop. Hold op, det er svært at få sagt så mange ting på kort tid. Nå, det er et kamptype angreb, der bliver rigtig hurtigt klar, og så Machamp er simpelthen så nice, at den har adgang til Rock Slide, så du kan for eksempel ikke bruge en Charizard imod Machamp, medmindre du har skjold, fordi Rock Slide mere eller mindre one-shotter en Charizard, fordi den er dobbelt svag. Så hvis I er ligeglad, som jeg sagde lige før, med prisen, hvad det kommer til at koste, kør en Registeel og en Giratina op, og så nogle af de andre Pokémon, der dækker dens svagheder, men ellers gentager mig selv i gang. Alolan Mok, Snorlax, eller en af de to Charmers, og så nogle starter Pokémon, så er du klar til Go Battle League i Ultra League. Sidst, men bestemt ikke mindst, så skal vi snakke om Rose Cup. Det er det nye tema i Self League PvP, og det vi kommer til at spille her i februar måned. Vi bruger denne her gang ikke de forskellige Pokémon-typer til at bestemme, hvad for nogen vi skal spille med. Det er med farvekoder den her gang.
Så utroligt kreativt af SelfPvP, utroligt sjovt faktisk. Pink Pokémon, røde Pokémon, lilla Pokémon og grå Pokémon er det, vi spiller med i Rose Cup. Så det er også lidt sådan lidt Valentins tema. Det er jo her i februar måned, vi har Valentinsdag. Vi må så ikke bruge Mythicals Pokémon, vi må ikke bruge Legendaries, og vi må ikke bruge vandtype Pokémon og Bastidon. De er simpelthen vurderet til at være alt for stærke i Rose Cup. Og så står der her, Shinies, de hjælper ikke. Det nytter ikke noget, at der er en Shiny, der er pink, og så må du bruge den. Nej. Den standard version af Pokémon er dem, vi går efter, og farverne. Og så er der også nogle enkelte, som der er sådan lige i gråzonen. Må du bruge den, må du ikke bruge den. Hvis du er i tvivl, så er der en liste her over alle de Pokémon, du må bruge. Alle de Pokémon, der har den rigtige farve. Jeg tror, de er gået efter Wikipedia'en. Ja, lige præcis. De er gået efter farverne på Wikipedia'en, eller Pokémon Wikipedia'en, der hedder Bulbapedia. Utrolig, utrolig passende. I Great League, som det er, nu er vi i gang, vi spiller i Rose Cup Self-PvP, der har vi en Machamp oppe i toppen. Og det passer mig utrolig godt, fordi at jeg har fisket i et godt stykke tid faktisk efter en Machop, der kunne være rigtig god til PvP. Nu hvor at Machamp har fået adgang til det her Crush Chop igen, som jeg sagde lidt tidligere i videoen, der gør den til en rigtig, rigtig god kamptype. Og så har den stenangreb, der kan svare flyvende Pokémon, som ellers ville være svaret til Machamp. Så de skal også passe på, når de spiller mod en Machamp. Så det er faktisk rimelig hyped omkring. Og jeg har en Machop, jeg skal have gjort noget ved lige om et øjeblik. Ellers så er jeg rigtig glad for at se, at for eksempel Alolan Marowak, Blaziken, Charizard, Medicham, Steelix, hvad har jeg ellers? Kasper har ikke gjort klar. Drapion har ikke gjort klar. Haunter har jeg klar. Spiritomb har jeg. Drifblim har jeg. Skunktank har jeg. Jeg har rigtig mange Pokémon, der er højt rangeret i Rose Cup, jeg i forvejen har klar til PvP. Og det passer mig rigtig godt, fordi nu skal jeg jo bruge en masse Dust og Candy osv. På Go Battle League og Ultra League. Derfor så tror jeg næsten, det er min strategi at køre genbrugs-Pokémon, hvad vil jeg sige, i temaet her. Men vi vil se, hvad det ender med. Jeg skal i hvert fald have kørt en Machamp klar til Rose Cup. Det er det, vi gør her lige om et øjeblik. Der er et billede fra Rose Cup. Apropos GamePress, så tror jeg, det er GamePress, der har lavet det, kan jeg se. Der har sådan et lidt overblik over, hvilket Pokémon er stærke i Rose Cup, og hvordan interagerer de med hinanden. Nu hvor ikke det er Pokémon-typer, jeg har en bedre løsning. Jesper, flytter dig selv op i hjørnet. Nu hvor ikke det var ikke mig, der flyttede på. Hvorfor blev jeg der? Nej. Der. Flyt dig herop, Jesper. Nu hvor ikke det er Pokémon-typer, der laver det, men det er farverne, så er det en lille smule forvirrende. For ellers normalt vil der være sådan et sten, saks, papirsystem. Det er der ikke lige nu. Men vi har alligevel lidt nogle grupper. Vi har nogle kamptyper. Vi har nogle tanks. Vi har nogle flyvende. Vi har lidt fairy. Vi har lidt spøgelse. Som umiddelbart er de sådan mest populære typer. Og dem man ligesom kan sætte i en lille smule sten, saks, papirsystem. Som i dem her kamptyper slår tanksene. Tanksene slår de flyvende. De flyvende slår nogle af dem. Spøgelserne. Nogle af dem lidt den anden vej. Og ellers så, som udgangspunkt så klarer spøgelserne kamptype Pokémon. Og så er der fairies, der bare skal være på tværs af det hele. De kan få tæsk af flyverne, men klarer spøgelserne. Og så er man nu et par ekstra sådan, kategorier herover, der er ret svære at putte ind i det her alternative sten, saks, papir system. Den første gruppe er med Gligar, Gliscor og Nidoking. De er utrolig svære at sætte ind i grafikken her, fordi de er afhængige af at snyde modstanderen for at vinde deres matchup. De har nogle angreb, de kommer meget hurtigt til, som de gerne vil have, der bliver spildt et skjold på. Og så kan de bagefter lande nogle lidt tungere angreb for at vinde de fleste af deres matchups. Så har vi nogle sten- og istype Pokémon, der er rigtig stærke imod de flyvende Pokémon. Så har vi sten, der er ekstra stærk imod ild-Pokémon selvfølgelig. Og vi har is, der er ekstra stærk imod sådan nogle som Gliscor, de forskellige jordtype Pokémon. Gifttype Pokémon, de er umiddelbart designet til at være anti-fairy, altså anti-fe-type. Man har også nogle matchups hister her, afhængig af hvilken Pokémon vi snakker om. Jeg går ikke sådan individuelt ind og snakker om dem, for ellers så kunne jeg sidde her resten af aftenen. Vi har nogle alternative ståltype Pokémon, som jeg for eksempel hurtigt vil snakke om Escavalier. Der er en ikke kamptype Pokémon, men har adgang til kamptype, og derfor resister, det vil sige, at den er god imod fe-type Pokémon. Og så har vi ildtype Pokémon nede, alternativ til Marowak. Hvis nu du har et kæmpe problem med de her tanks for eksempel, så kunne en Blaziken med counter give dem nogle høvl. Selvfølgelig skal du bruge nogle skjold på nogle angreb. Og Charizard vil hjælpe en lille smule, hvis du har et problem med jord, fordi så bliver det bare neutral skade i stedet for super effektiv. Endelig Jesper, endelig tænder du spillet og skal til at spille noget Pokémon. Det er slet ikke fordi vi er 20 minutter inde i videoen. Nej, undskyld. Jeg ved det godt. Jeg kører en matchup klar til Rose Cup. Så vi skal have udviklet til en Machoke. Og
Jeg har prøvet så godt jeg nu kan at samle en masse information til en video. Jeg ved godt, jeg måske skulle have delt den op i nogle flere videoer, men jeg har simpelthen ikke tid til at behandle tre videoer, som alle sammen skal ud lige nu, fordi lige nu det er nyt. Så det blev en, ja, det blev en lang video. Det er, hvad der kan ske. Og så skal vi lige nyde, at jeg stadig har over 2.000. Nå nej, jeg skal ikke bruge 100 mere jo. Det er gratis. Jeg har byttet den allerede. Nice. Cool. Nå, okay, jeg vil sige, jeg skal lige nyde, at jeg stadig har over 2.000 matchup candy, som er med i min topliste, hvis I ikke har set statusvideoen i øvrigt, over de Pokémon, jeg har mest candy til. Det var en meget sjov detalje. Rigtig godt forslag. Nå, jamen, det er jo så gratis nu. Så lige meget, så har jeg stadig over 2.000. Nu har vi en Machamp. Og den er jeg utrolig hyped over endelig at have en rigtig god en af til, til PvP. Vi skal have Counter, Crush Chop, og så skal vi have Rock Slide. Er vi så heldige at ramme den første gang? Nope, Close Combat. Okay. Vi skal lige bruge nogle TM's. Jeg har heldigvis okay mange, hvad hedder det, charge TM's. Jeg vil ikke have en Heavy Slam. Jeg vil have en Rock Slide. Nå, så går den tilbage til Close Combat igen. Jesper, Bob, Søren, Rock Slide. Kender I den her følelse? Jeg kender den kun alt for godt. Jesper, det er jo ikke min skyld. Spil, please. Pokémon Go. Giv mig Rock Slide. Ja, tak. Og så skal jeg power den lidt op, men heldigvis ikke power den så sørens meget op. Jeg ved godt, at videoen er uhyggelig lang, men jeg ville skuffe nogle af jer, hvis ikke jeg lavede mere end én kamp. Så jeg tror, vi slutter af her med, med to kampe med nogle tilfældige Rose Cup Battles. Jeg har fået OK fra Morten fra Odense, at han er klar til et par kampe lige om lidt, hvor vi bare går blindt ind og prøver en masse forskelligt at se, hvad i alverden der kommer til at foregå. Så det skal nok blive utrolig sjovt. Ej, kommer jeg ned under? 2 millioner starters nu? Nej, det gør ikke. Okay, der lander på, nice, 1.499. Jeg vidste også godt, den ville komme tæt på at være rigtig god, fordi jeg havde slået den op, at den er 99,5% optimal. Så det ser nogenlunde sådan her ud, når man har nogle rigtig gode PvP-IVs. Så det er jeg super hyped omkring. Så hvis jeg lige skriver PvP, RS for noget Rose Cup, så har jeg en masse Pokémon, vi skal lege en lille smule med. I den første kamp, der vi starter med Machamp, fordi den har vi lige gjort klar. Så kører vi noget Steelix, Ståltank og noget Alolan Marowak, fordi den er rigtig, rigtig stærk. Så vi er klar. Så mange tak, Morten, fordi du er sådan impulsiv og klar til at spille et par kampe. Det skal nok blive super godt her. Så Machamp, vi skal bare ikke have en Confusion User eller en flyvende på os, men det her er jo en Charizard. Den kan ikke lide sten. Til gengæld har vi jo faktisk skjold her i starten, så det er ikke fantastisk at lande lead match-upen imod ham. Det er ikke så sørens godt. Senere hen i kampen havde ellers været fantastisk at kunne lande imod en Charizard. Vi kan så tvinge ham til at bruge skjold forholdsvis hurtigt, og måske kan jeg være super... What? Han brugte ikke noget skjold? Det var der kan ske. Apropos, farvel Charizard. Okay, jeg ved ikke om han troede, jeg baitede den første, eller om han ikke var klar over, at jeg havde Rock Slide på den allerede. Men det havde jeg så. Og nu har han så en Steelix, som jeg okay ret hurtigt kan lave et rigtig godt svar til. Vi har jo selvfølgelig kørt blinde kamp, ikke? Så han ved jo ikke, at jeg starter med en kamptype Pokémon, som er Chap, der har et stenangreb. Men hold nu helt om. Okay, det var noget bedre at starte, end jeg havde regnet med. Fordi nu står jeg faktisk med den rigtige Pokémon på hans Steelix, fordi den kan bestemt ikke lide kamptype. Så det kommer jeg til at beskytte, fordi jeg tror også, at han kommer til at bruge et charge-angreb. Det er egentlig ærgerligt, hvis så liner op lige nu og rammer angrebene samtidig, fordi så kunne jeg godt have sparet det her energi. Fordi enten han går, eller så shielder han, og jeg kunne bare have counteret ned bagefter. Hvis at, det er ham, der så har brugt skjold. Okay, det er fint nok. Så jeg tror, jeg kan counter ham ned. Måske når han til et angreb, måske ikke. Du var godt nok tæt på, men det er helt fint for mig. Fordi så... kan jeg tage min Marowak og sende ind, og så burde den have det sådan rimelig godt til det, der er tilbage i kampen her. Og hvis ikke den har det rigtig godt, så har jeg en helt Steelix klar til den sidste Pokémon, som Morten han sender. Okay, det passer faktisk fantastisk, at jeg har en Marowak her. Så har den et angreb, der er stærk mod Marowak. Det tror jeg ikke, men jeg kan lige så godt bruge skjold, fordi han er på sin sidste, og den kan ikke lide ild, hvilket jeg bruger lige nu, fordi den er stål, og jeg har et jordtype angreb, der er super effektivt. Så man kan sige, han havde sin flyve-Pokémon værende Charizard, så var det ikke så heldigt, at min kamptype-Pokémon var en Machamp med et stenangreb. Ja, det var det, der kan ske. Det var den første kamp. Her den næste gang, der prøver vi uden en kamptype. Til gengæld har vi så lidt svag over for kamptyper. Det har jeg måske ikke lige tænkt over. Men det er blind kamp, så det kan jo være heldigt, at han ikke har taget en kamptype med, selvom de er sådan ret populære. Ja, vi ser, hvad der sker. Ikke nogen kamptype, please. Okay, Alolan Graveler. Det ved jeg ikke en dyt om, hvordan det går med Hunter.
Den er ret skrøbelig. Den har nogle langsomme angreb. Okay. I see. Shadow Punch. Vi må se. Bruger han et skjold, eller bruger han ikke et skjold? Jeg tror umiddelbart, det er sådan en rimelig neutral matchup. Han bruger et skjold. Okay, kan jeg få ham til at bruge et skjold til? Det vil være lækkert. Ups. Læg. Lille smule. Au. Jeg når til et skjold mere, hvis jeg bruger et skjold. Jeg når til et skjold mere. Jeg når til et angreb mere, hvis jeg bruger et skjold. Det der med Hunter, det er, den sætter rimelig godt gang i spillet. Fordi den skader rigtig, rigtig meget og kommer meget, meget hurtigt til angreb. Men hvis modstanderen så bruger et skjold og kan nakke mig med hurtigt angreb, så er det ikke rigtig så godt. Så det er meget risikabelt, ærligt talt, at spille med Hunter. Okay, så jeg fik så to skjold af ham i stedet for. Meget, meget tæt på at få et sidste angreb med. Nu tog jeg ikke en kamptype med. Det er så lidt en udfordring nu, ærligt talt. Så, ja, okay. De kører Steelix. Ser, hvordan det går. Og håber på, at han kører et stenangreb, uden at se, hvad det var for en Pokémon, der skiftede ind. Fordi det er jeg da fuldstændig ligeglad med. Jeps. Det tyder ikke så meget. Hvad har han til ellers at lege med? Han har en Vileplume. Okay, den har Razor Leaf. Det gider vi ikke skifte til en gift-type Pokémon. Ja, tak. Det er et temmelig godt svar til Vileplume. Spørgsmålet om han når til et charge-angreb, inden jeg når til min Flamethrower. Det tror jeg ikke, han gør. Jeg tror, det er en Razor Leaf Vileplume, han har. Så den er utrolig lang tid om at komme til sit charge-angreb, men den skader rigtig, rigtig meget med sit hurtige angreb. Skifter han så tilbage nu? Den der Alolan Graveler, det vil give mening. Nu kan jeg bestemt ikke lide... Jeg tager lidt en chance. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan nå et charge-angreb, inden han kan. Men vi prøver. Vi ser, hvad sker. Jeg har en Poison Jab, der ikke rigtig skader så meget. Det var ikke rigtig satset værd, men det er jo så, hvad der kan ske. Nå, lad os se, hvad for en Pokémon, der er hans sidste Pokémon så. Fordi nu får jeg tæsk, troede jeg. Okay, det gør jeg så ikke. Farvel. Kom så, please. Nå, okay. Hvad er hans sidste Pokémon? Fordi nu har jeg jo så en Steelix med lidt ekstra energi. Så hvis hans sidste er svag over for jord, så får den tæsk. Det er den ikke. Den er ikke svag over for jord, den der. Upsidas. Earthquake. Spørgsmålet så, om Machamp er tanky nok til at kunne overleve en Earthquake. Det handler for mig om at få den ned, inden han når til et meget, meget hurtigt angreb. Ej, det nåede jeg ikke. Du var tæt på ellers. Det var fedt nok. Så jeg klarede det faktisk okay på betragtning. Jeg ikke havde en kamptype med. Men Machamp med det nye crosschop, den er altså bare fed. Så det var det for den her gang. Jeg håber, I synes, det var fedt, at jeg fik samlet en hel masse nyheder. Mens de fleste af dem stadig var nyheder og fik skabt lidt PvP-hype. Det synes jeg er super fedt. Hvis I synes, videoen her den var fed, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, hvis I havde lyst til at komme forbi livestreamen. Twitch.tv/GoJesper onsdag og fredag eftermiddag. Hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer.